Nisser sad på høje på plads. Sad og spillede på kontraplads. Så kom en patient og spurgte, hvad var henne. 3 smukke nisser sad på høje på plads. 10 smukke nisser sad på plads. Si og spille på kun 10 pis. Så kunne man bedre, spurgte vi ved hende. 10 smukke nisser sad på pis. 3 smukke nisser sad på plads. Sad og spillede på kontraplads. Så kom man på tjern, spurgte, hvad var han? 3 smukke nisser sad på plads. Hvordan? Nej.